Kunsthal Aarhus rummer et væld af skulpturer og kunstværker, du kan betragte på din vandring i Aarhus. I denne og en række flere udsendelser kommer vi tæt på kunstværkerne og får historien om dem. Det her er et værk af brødrene Borolec, som er et fransk designer og kunstnerpar. Brødre. Og de har lavet de her værker, der hedder Oui, til kunsthallen. Der er faktisk 4 forskellige versioner af det her værk rundt omkring på kunsthallen. Og det her, der står ude i vores gård, det kan man lave bål inde i. Og man er faktisk velkommen til at gå herover, hvor der står gratis brænde fremme, og tage noget papir og starte sig et lille bål på min institution. Og så er der faktisk en mulighed for at komme herned og lave noget bål sammen med sin familie eller sine venner. Og er jo sådan formet rundt som sådan naturligt mødested for mennesker. Og der kan man sige, både bålet, vi kiggede på før, og så naturen er jo noget, vi kan mødes om i det fri. Og så hedder det jo som sagt oui, som jo altså på fransk betyder ja. Så det er sådan en positiv tilgang til kunstskabelse, hvor man ønsker at lave noget, som man kan anvende. Sådan som design jo også tit handler om funktionalitet. Så der er både et æstetisk aspekt, og så et funktionelt aspekt i forhold til, at man kan mødes omkring de her skulpturer. Så det er sådan en slags sociale skulpturer.